For mig der er det vigtigt, at det kulturhus, der kommer, det er bredt. At det favner bredt, fordi Køge er en spøjs sammensat by. Det er en by, som i virkeligheden gerne vil det store, men de vil også meget gerne hele tiden have rødderne tilbage til det små. Jeg tror, at vi skal sætte ambitionen ned til en slags udvidet forsamlingshus, hvor alle borgerne kan mødes i kultursammenhæng af forskellige slags. Altså jeg vil faktisk hellere kalde det et kultursted, fordi jeg synes, at et kulturhus er meget stort. Og hvis man skal kigge stort på det, eller kigge på et kulturhus, så skal det indeholde for mig noget som med koncerter og konferencesal og så videre, ikke også? Så jeg vil hellere kalde det et kultursted og sige, at det er et sted, vi har for vores borgere, som kan komme ned og gøre nogle ting. Alla teaterbygningen, kan man sige. Jamen først og fremmest så har vi skrevet en ting på, der er vigtigt, at vi får et rigtig godt samlingssted i byen. Et samlingssted, hvor der allerhelst skulle være liv stort set hele tiden. Altså, det er vigtigt for mig, at der netop ikke ligger noget, som er sådan delvis tomgang. Det må gerne være et samlingssted, hvor der kan være rigtig mange aktiviteter. Jeg tror, det er vigtigt dels for livet omkring byen, at man har et kulturhus. Jeg tror også, det er vigtigt for sammenhængskraften i byen, at vi har et kulturhus. Så kan man stadigvæk være sådan lidt i tvivl om præcis, hvad skal det yderligere indeholde sådan et kulturhus? Skal vi have musikskolen? Skal vi have vores bibliotek ind? Nogle af de ting, jeg især har lagt vægt på, det har været, at vi skal måske passe på med, at vi ikke får lavet et kulturhus, der kun, eller at vi tror, at vi kan favne for bredt. Så det vigtigste for mig er, at man får skabt et kulturhus, der bare indbyder til, at der skal komme mennesker. Og forskellige mennesker, forskellige måder at se på verden på. Ikke? Så liv, det er i hvert fald det vigtigste, at man får skabt noget dernede. Og så er det også, kunne jeg godt tænke mig, et sted, hvor man udforsker kulturen. De sagde det selv, at det skulle være et produktivt sted, at man skal producere kultur. Og det er sådan, at jeg er meget enig i, men også det der med, at man udforsker og søger, hvad er kulturen egentlig. Der er ikke nogen sådan fast ting for, hvad kultur er. Kulturstedet skal kendetegnes ved, at det er et åbent projekt, altså hvor alle kan føle sig velkommen. Der sker noget hele tiden i alle aldersklasser. Altså, ligesom der var en oplægsholder, der sagde, at vi fødes et sted, og vi dør et andet sted. Og det, der så er imellem der, ikke, det udfyldes lidt af et kulturhus, kan man sige, hvor der kan laves mange forskellige ting. Jamen det vigtigste, det er det, som vi også hørte i et af indlæggene. Man kommer, man mødes, man sætter sig ved lange borde og snakker, eller der er nogle små caféer, hvor man kan samles, hvor man kan lave aktiviteter sammen. Kulturen skal blomstre et eller andet sted, altså hvor man skal være sammen om det. For os er det utrolig vigtigt at fastholde den lokale kulturafdeling rundt omkring i lokalområderne, og som så skal udbygges. Kultur er lige så vigtigt som rugbrød og fodbold. Det er en del af samfundet, det er en del af vores kultur, og det skal selvfølgelig bygges ud. Hvad hvis man havde et kulturhus, der ligesom havde forskellige verdenshjørner? Hvor hvis man så kulturen i verdenshjørnet, så tænker jeg, hvis man kunne have et verdenshjørne, der var teater, og så et andet verdenshjørne, der var det billedlige, og så et tredje, der var det musikalske, så kunne man bevæge sig rundt i kulturhuset. Det kunne også være på etager eller på måder. Og så kom man ind i det musikalske, og så skulle der sidde folk fra, det kunne være MGK eller musikskolen, og spille musik og udforske den, imens der måske på væggene hang ting og musik. Det kunne både være for Køge, men også generelt. Så gik man videre til en anden afdeling. Så var det billedlige, så stod der folk fra BGK eller billedskolen, og så kunne man komme og kigge på de store malede eller lavede ting med hænderne, og så kunne man samtidig se kunsthistorie måske. Man kunne få arkiverne ind, eller man kunne få alt muligt ind. Og så sidste teater, at man kunne se folk, der stod og øve teater, der kunne være alle mulige måder at se det på. Ikke? Og så blev jeg også meget betaget af det, de snakker om det allersidste, det frie rum. Og så blev jeg grebet af, at hvis man så havde de der tre verdener, der var meget tydeligt malet op, hvad det var, de repræsenterede, så kunne man have et rum, der var frit, og det skulle være det udforskende frie rum, hvor man kunne proppe al kultur ind i. Ikke? Jeg kunne rigtig godt lide, at Kenneth Balfeldt han pegede på en masse mødesteder rundt omkring i byen og kommunen. Det behøver ikke være så meget, vi tænker i. Det kan godt være, hvordan man stiller en bænk op, at man ikke stiller den på en lang række, men at man stiller den over for hinanden, for at se, hvad der sker med mennesker der. Og han kom også med andre forslag til, hvordan vi kan mødes i det offentlige rum i Køge Kommune, og det synes jeg er rigtig, rigtig spændende. Tværkulturelt, som kan gå fra hvad skal man sige, principielt nogle borgere
aktiviteter, et sted, hvor man kan komme borgerinformation og borgersupport. Det må også gerne være kulturaktiviteter af alle mulige forskellige slags. Et sted, hvor der samtidig også gerne skulle være meget fleksibelt. Alsidigt, så du kan omstille og kan netop have alle de her mange forskellige aktiviteter. Der må ikke være nogen begrænsninger, som på forkant lukker det af, så du er låst fast på, at det skal bruges til nogle forskellige ting. Det skulle gerne være tidsløst også, altså, så du kan let skabe forandring hen over den tid, vi kommer i. Fordi vi selvfølgelig alle sammen har erfaret, at det ikke er alt, der er inde i lige lang tid ad gangen. Så der er behov for forandringsprocesser hele vejen igennem. Jeg tror, vi skal passe på, at vi ødelægger kulturen i alle lokalområderne, i hele samfundet, hvis vi gør noget specielt ved det her. Og som jeg siger også, nu vil man gerne have musikskolen også ned. Men musikskolen, som nu fungerer perfekt der, hvor den er, og musikskolen, undervisningen foregår jo også rundt i lokalsamfundene. Vi skal også virkelig have fat i, at når man laver et kulturhus med plads til mange aktiviteter, så skal der virkelig også være der skal være fundering til, at man har økonomien til at drive det. For ellers så er det jo, undskyld, ligesom at pisse i bukserne, ikke? Ja, jeg synes jo som udgangspunkt, at det er vigtigt, at vi får et kulturhus til byen. Og jeg synes også, det er vigtigt, at vi får genarbejdet det her på en rigtig god måde. Også så der kommer ejerskab blandt kommunens borgere i forhold til det her. Og som jeg sagde før omkring sammenhængskraft i en kommune, kultur er vigtig, kultur er det, der kitter borgerne sammen. Og det giver jo rigtig mange ting omkring blandt andet fællesskab. Man møder nye mennesker, og man kan bruge det til rigtig, rigtig mange ting. Så. Jeg synes, det er vigtigt, at der er så mange aktiviteter som muligt. Jeg synes, at hvis vi kan få biblioteket, musikskolen ind i det, så vi får alsidigheden og den synergi, der ligger i alsidigheden, så tror jeg, vi kan få en spændende bygning, også selvom den ligger 50 km fra København.